Coveret her er lavet ikke af John Wayne, men John Payne. Payne? Ja, ja. Han kunne det, der hed Airbrush. Og det var jo lige kommet på det tidspunkt der. Ja. Det måtte vi være med på. Ja. Der var lidt klumper i brushen, vil jeg nok sige. Men, ja, det, men det ser rigtig godt ud. Men det ser, især på afstand, ser det meget godt ud. 30-40 meters afstand, der er det simpelthen smooth. Og så inde i noderne, som er på bagsiden, der er der så de forskellige sange. Og det er jo meget sjovt. Ja, det er fantastisk. Ja, det synes jeg faktisk, det er. Og som har slået igennem mange steder siden. Det er der nemlig. Ja. Hvorfor der er et gebis på coveret, det er fordi, vi lavede en sang om Bee Gees, som har voldsomt store tænder. Og derfor, i stedet for Bee Gees, så kaldte vi den Gibis. Ja, brødrene Gibis. Og de sang med meget høje stemmer. Og jeg ville godt have været en flue på væggen, da han gik ind til de andre og sagde, prøv at høre, det går ikke så godt med pladesalget. Hvad med, hvis vi på den næste blade bare siger, ja. Og de andre, jeg tror, det er en god idé. Jeg kan huske, at vi skulle lave de der ryste. Jeg kan ikke falset, så det var der andre, der tog sig af. Men da vi skulle lave de der, der sad, man havde sådan nogle fader, og så sad vi sådan her, nogle gange med en blyant imellem, for vibratoren på. Ikke? Det var ret sjovt. Det var knaldgodt. Ja. Og der er Kenneth Knudsen med, mener jeg, på keyboard. Jamen, det er han også, jo. Det er han. En fantastisk keyboardmand, og det er han stadig. Fordi han kunne lige lægge de der sådan smooth amerikanske klodser, det var vi ikke så gode til. Nej. Flot. Det var nemlig ham, der lavede den. Og der var også rom og cola på. Og Rundfunk, som senere hen blev taget af nogle unge mennesker i radioen. Ja. Funk-showet, eller hvad det hed, ikke? Ja. Og så lavede de noget ud af den. Og Carl Oscar, jeg med barn igen. Hvad skal vi gøre der nu? Skal vi ikke rejse bort til countryet? ASY! Ja, ja. Det var, jeg ligger midt på prærien, du ikke får mig skrive. Det er nemlig godt. Ja, det er godt. Men det var sådan, altså, det var friluftstrenden, ikke? Skulle vi ud i det fri, ikke? Jo, det kan man godt se. Der kan man godt se, at der er begyndt at komme lidt opløsning på gruppen. Der er nogen, der vil ud af coveret. Der er nogen, der vil ud af coveret. Der er nogen, der ikke rigtig har lyst til at være med mere. Men det passer sådan set også jo meget godt. Der, altså, der kommer altid kriser. Der kommer altid kriser i sådan et ægteskab parforhold her. Det er ligesom Beatles, det gik også altid op. Ja, ja, ja. Nej, det gjorde vi på sekseren. Der er jo vuggevisen med. Og det var jo et helt specielt år for mig, fordi jeg havde jo en datter, der hed Nana. Og hun var begyndt sådan at godt kunne lide musik og shubidua. Og så fik jeg lov til at de andre at kaste mig ud i et forsøg på at skrive en vuggevise. Ikke melodien, men mere sådan teksten, ikke? Og så, jeg synes, alle blev sådan meget begejstrede for den idé, i virkeligheden. Absolut, ikke? Og så fik den jo det der humoristiske, fordi min oprindelige, det var sådan mere sådan lidt sød, ikke? Ikke sød, ikke? Men så sur, fik den jo... Kinesisk, ja. Spis heller med hjem. Ja. Synge heller med hjem. Og det blev så til de gamle mænd, og så videre, og så videre. Så den også fik et perspektiv, ikke? Simpelthen. Og det var det, der gjorde den godt. Men den er jeg faktisk rigtig glad for. Ja, det var en køn melodi. Ja, det synes jeg, det var. Jeg prøvede at overgå den. Jeg ville også lave en. Jeg har jo ikke nogen børn eller noget. Så jeg lavede den der, sådan... I don't want to fuck your mother, or I don't want to fuck your brother. Det er rigtigt, ja. All I want to do is hurry home and fuck you. Den blev ikke så romantisk, som jeg egentlig havde forestillet mig lige der. Men det var, der var heller ikke så meget vuggevis over den. Til gengæld var det kronprinsen yndlings. Kan du huske, vi spillede i Tivolis koncertsal? Ja, det er rigtigt, det kan jeg godt huske. Og så sad hele klassen der og råbte, fuck you, fuck you. For krebs af skole. Og du ville ikke have, vi spillede den? Det ville jeg ikke have. Nej, det er fordi, det er min opdragelse. Jeg kan ikke gøre for det. Ja, den slags bruger man ikke, vel? Nej, det er ikke mere. Ikke mere. Nu er det fuldstændig ikke. Ikke ude. Ja, løj, hvad så? 29 gør man det. Ja, hvad så? Der er man folk til det grove. Det er jo det.